Er du en af dem, der tror, at du lige kan google dig til en bedre elaftale, så lyt med her. Der er nemlig et par ting, du skal være opmærksom på i processen. Hej, mit navn er Michael Sørensen. Jeg er direktør i Altid Energi, og i dag skal vi tale om, hvad du skal være opmærksom på, hvis du tænker, at du lige vil google dig til en bedre elaftale. Vi skal nemlig tale om de såkaldte affiliate-sider. Så hvad er en affiliate-side? En affiliate-side er en hjemmeside, der præsenterer brugerne, der kommer ind, for nogle alternativer. Det kunne fx være inden for elselskaber. Og måden, som affiliate-siden får brugere ind på, er ved for eksempel at betale Google for at få en meget høj placering. Så hvis der er nogen, der googler billigere el, ja, så ligger affiliate-siden som noget af det første, man støder på. Affiliate-siden vil nemlig få betaling for at sælge kunder til for eksempel elselskaberne. Så hvis du inde på din affiliate-side vælger en elaftale, ja, så bliver du kunde over i elselskabet, og så sender elselskabet mellem 700 til 1.500 kroner tilbage til affiliate-siden. Og det er altså sådan, at siden tjener sine penge. En vigtig pointe her er altså, at affiliate-siden handler på ingen måde om at præsentere dig for det bedste tilbud for din privatøkonomi. Tværtimod handler det om, at affiliate-siden kan tjene mest muligt på at få dig ind som kunde ved det elselskab, der vil give flest penge for dig. Og nu tænker du måske, jamen Altid Energi, hvorfor kan I ikke også bare betale 700 til 1.500 kroner for at ligge på den affiliate-side? Det kan vi ikke, fordi at det har vi simpelthen ikke råd til. Hvis du tager de elselskaber, der findes inde på de her sider, så har de tillæg og gebyrer, og de tjener en masse penge på at have dig som kunde, hvorimod vi med vores fair elpriser, Danmarks eneste gebyrfri elselskab, ikke har råd til at betale så mange penge for at få dig som kunde. Så meget tjener vi simpelthen ikke på dig. Og derfor er den klare anbefaling herfra selvfølgelig også, gå ind på altidenergi.dk og bliv kunde i Danmarks eneste gebyrfri elselskab, hvor du får strøm til indkøbspris.